Uden tilskuer er der ikke meget ved fodbold. Efter oprykning til første division er de mere vigtige end nogensinde før. Tilskuer er nødvendige for at generere en økonomi, både med entréindtægter, men også som aktiv for klubbens sponsorer, som får eksponering af deres virksomhed. En fast del af tilskuerne er FC Helsingør Fodboldfans, som er en af landets ældste fanklubber. Fanklubben er FC Helsingørs vigtige 12. mand, og det gælder både for hjemmekampe, hvor FC Helsingør indtil videre er ubesejret, men især på udebanen er de vigtige og afholdt af både spillere og trænere. Det er jo nogle tålmodige mennesker. Selvom vi taber, så bliver de ved med at dukke op. Så det er jo bare at klappe i hænderne over den støtte, vi får, og man kan tydeligt høre dem, når vi spiller. Så stor, stor respekt for, at de støtter os, selv når vi skal til Silkeborg, Vendsyssel, hvor vi tager til. Der er de til stede, så stor respekt. Har man ikke mulighed for at tage med til en kamp, så sørger folk fra fanklubben for live-opdateringer på blandt andet Facebook. Prøv at give dem, der ikke er her, noget live-update og fortæller, at i det 53. minut udskiftning, så prøver vi at dele det til de der lige knap 350 medlemmer, der er i vores lille gruppe, hvor vi laver lidt forskellige ting med, ja, vi finder man of the match. Vi gætter tilskuerantal, vi gætter resultat og så videre, når det er på hjemmebane. På udebane kører vi udelukkende man of the match. Og det er der sgu mange, der deltager i. Det er ret sjovt. Ved udebanekampen mod FC Vestsjælland i Slagelse var der ca. 80 fans, som var rejst med for at støtte deres hold. Hvorfor de gør det, kan siges med få ord. Support my local. Helsingoraner er kød og blod. Jesper, hvorfor møder der 80 tilhængere op her på Slagelse Stadion? Jamen det gør der, fordi at det er, vi har en kæmpe fanskare i, her i Helsingør. Vi er ca. 200 medlemmer i fanklubben, og det er en kæmpe fornøjelse at være med på sådan en fantur. Vi har både koner og kærester, og vi har aldrig nogen problemer. Det er en kæmpe fornøjelse at være med i en bestyrelse, hvor alt fungerer, som det gør nu. Det er pisse sjovt og dejligt. Både træner og spillere er taknemmelige for den trofaste fanklub. Spillerne bakker virkelig op om os, og de synes, vi gør et kæmpe stykke arbejde i hele fanklubben. Og spillerne kommer ud og siger tak for kampen. Det er en stor betydning, at de er med. Og det er flot, de kommer så talrigt, om det så er i Silkeborg eller Ups, Køge eller her. Så det betyder en stor del for os. Den opbakning både ude og hjemme, det er sgu fantastisk. Især på hjemmebane er det vel guld værd, ikke? Det må man sige. Det skaber en god kulisse, og det er kun blevet endnu federe at spille hjemmekamp i første division. Vi vil gøre alt for, at vi kan underholde og helst vinde nogle kampe. Og så håber jeg jo, at selvom vi taber en gang imellem, at de stadigvæk dukker op og støtter os. Det er jo specielt i modgang, at vi har behov for, at de kommer, og det skal de nok. Vi er altid en busfuld, der tager afsted, og vi har også en busfuld, når vi tager til Silkeborg om 14 dages tid. Så minimum en bustur på udebane, det er det, vi er klar. Og så kører folk jo selv. Jeg tror, der er en 5-6-8 folk eller biler, der selv har kørt herned ud over hele bussen. Så det er fantastisk, at vi kan være så mange til at støtte op om holdet. En fanklub er ikke bare opbakning på tribunerne. Klubben FC Helsingør giver også noget den anden vej. Brian Gellert har været og holdt foredrag til vores julefrokost, og Mads Laudrup og Rikke Olsen har også været der, så vi har spillere og træners fulde opbakning, og bestyrelsen, FCH's bestyrelse, synes vi gør et godt stykke arbejde, så det er skide sjovt at være en del af.